Hej, jeg hedder Lars Lund. I den her video, der vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan man kan bygge en havestue for under en tiendedel af prisen. Kan man det? Ja, det kan man. Jeg er taget på besøg i Odderkanten hos Kim Arn, som har fundet på en meget, meget smart idé. Så lad os hoppe op på hans terrasse og se, hvad det er, Kim har fundet på. Altså, vi stod jo med en fuldstændig tom træterrasse her. Ja. Og vi havde et ønske om at kunne bruge den noget mere, fordi at det blæser tit og ofte meget fra vest her. Ja. Ikke? Og så havde jeg et ønske om at kunne gå direkte fra stuen af og så ud i udestuen, som jeg kalder den nu, eller vægdrivehus fra Juliane her. Ja. Men jeg synes, at de var for små hver for sig. Ja. Ikke? At have et ønske om at bygge to sammen. Ja. Så det er simpelthen det er to Juliane vægdrivehus? Det er det, som hedder Royal 608 og 612, som er bygget sammen her. Ja. Ja. Og det gav nogle udfordringer. Ja, det kan jeg forstå. Ja. Den første udfordring, det var allerede inde i gang, det var højden op til udhænget. Okay. Ja. Og der viser, at jeg havde cirka en centimeter at gøre med det, så det kunne ikke passe. Men ellers så er det en 612 den første her, ja. Og så er det en 608 hen fra hvor planten den står derhen. Derhen, ja. Ja. Og det betyder, at det er to forskellige størrelser, altså? Eller hvad? Ja, det er to forskellige størrelser af Juliane laver kun de to typer af Royal-udgaven. Ja. Og hvor langt har vi så? Så har vi cirka 7 meter hen. 7 meter, ja. Der er 7 meter hen og 2 ud, ikke? Ja. Så der er cirka 14 kvadratmeter. Ja. Det er blevet flot, så er du renoveret terrassen samtidig med det. Så er terrassen den er så blevet renoveret fuldstændig samtidig og blevet malet. Ja. Skal vi prøve at gå indenfor? Ja, lad os gå indenfor. Jeg skal lige se det. Kim, hvad løber sådan noget op i? Det er jo halvt peberet. Nej, det er det faktisk ikke, når man tager i betragtning af, hvad en udestue ellers koster. Ja. Vi fik jo nogle tilbud og sådan noget på ugestuer og sådan noget, før vi gik i gang med det projekt her, ikke? Og der løber man altså lidt op i en 120-30.000 kroner for at få en udestue. Ja. Og det synes vi alligevel ikke, at vi vil ofre på det. Ja, det er rigtig mange penge. Ja. Så kom vi til at tænke på den mulighed, ikke, med vægdrivehusene og undersøgt mulighederne der, ikke? Men som ofte så ser man kun vægdrivehus, som går en meter ud, og ikke er særlig høje, så man ikke kan bruge som udestue. Men Juliane, de havde så muligheden med 608 og 612. Problemet var imidlertid, at de var for små hver for sig. Og så var vi besluttet, at så skulle de så bygge sammen. Undskyld, hvad har du gjort ved, at du piller gavlen af simpelthen? Jeg fjernede gavlen, efter jeg havde samlet begge skeletterne. Ja. Så fjernede jeg simpelthen bundstykket her. Ja. Ikke? Og så stængerne, der gik ned i midten her. Ja. Det vil sige, at jeg har sådan set 2 gavle i overskud, kan man sige. Ikke? Okay, der er 2 gavle til salg? Nej, de er ikke til salg. Det er godt at have lidt ekstra rude. Og jeg har nogle idéer med resterne af, hvad det så skal bruges til. Ja. Men ellers så er det boldet fast i væggen her. Ja. Og så har jeg gjort det heroppe under, at jeg købte en flag aluminiumslist. Ja. Og boret huller i den. Ja. Og boret huller tværs ned igennem for at stadigvæk have en god afstivning herpå, her på midten her. Ja. Og så er det så at få en silikonfuge hele vejen ned på begge sider. Ja. Ikke? Og det samme her foran, der er der også lagt en silikonfuge ned på begge sider. Ja. Kim, nu kan jeg se, nu er det sommer, det bliver vintergang, og der kommer sne. Og det vil jo rutineret taget her. Ja, der har jeg så også lidt af en udfordring. Altså, der er flere muligheder at gøre det på. Det er, at jeg kan gå ind og afstive den indenfra om vinteren her. Mm. Men den anden mulighed, og det bliver nok den, jeg foretrækker, det er at lave ligesom, jeg ved ikke om du har set i Sydtyskland, og sådan noget, de har sådan nogle gitter, som går hen over taget, som stopper sneen. Som stopper sneen, ja. Så det tror jeg, det bliver løsninger på det. Ja, det blev en rigtig flot resultat, så tillykke med det, Kim. Tak for det.